Hej og velkommen til en ny video her på kanalen, og i dag der vil jeg spille med en ven mod Valdemar, og jeg sidder og snakker med vores team lige nu, men jeg har taget mikrofonen af, fordi at vi skal prøve at trolle ham. Vi skal prøve at have hack på, mens vi spiller sammen med noget VH. Så skal vi simpelthen reagere simpelthen til sidst, og så ser vi om vi kan vinde over ham, og ja, så og han ved godt jeg filmer, men han ved ikke at vi spiller ind, at jeg har hack på. Så jeg tror vi gør det på en DOS 2, og så siger jeg, vi kun må gå langt. A-lang. Og så er jeg CT, ikke? Fordi at, ja, det tror jeg bare vil være godt, fordi så tror jeg sgu at og så siger vi til ham bagefter, at så prøver vi at trolle ham lidt med det. Så, men jeg håber at vi vil nyde videoen, og jeg håber også at I vil se alle mine andre videoer. Jeg har lagt op, fordi jeg bruger meget tid på dem, og jeg har brugt meget tid på det her på det sidste. Jeg ved ikke hvorfor der står at jeg kører med 13 sådan der 350. Men ja, det er jo bare. Men jeg håber at I kan lide mine videoer, fordi hvis I ikke kan lide dem, så vil jeg jo ikke blive ved. Og bare skriv en kommentar hvis der er noget jeg kunne gøre bedre i min video, okay? Men jeg vil gå tilbage til Steam Chat med mig og Valdemar, og så skal I bare nyde og se den her video, for det håber jeg at vi gør. Og ja, så skal vi se om vi kan vinde over ham og så trolle ham til sidst. Ja, så lad os bare få startet den her video. Så har jeg igen Valdemar. Nej, Valdemar, prøv lige at gå på dit skrivebord og sige noget. Prøv lige at gå på dit skrivebord. Er du derude? Er du derude? Så prøv at gå op i højre hjørne, ikke? Hvad står der deroppe? Ikke noget. Står der ikke noget? Prøv lige at så gå op i venstre hjørne. Der står heller ikke noget. Er det ikke det? Nå, okay. Så bare kom ind igen. Okay, vi må kun gå lang, okay? Kun gå langt? Ja, vi må kun gå A-lang. Eller du må også gå A i short, ikke? Hvorfor restarter den ikke? Nå guys, den restarter ikke, så må. Jeg ved ikke hvad der sker for mappet, men så må vi sgu bare restarte den hver gang selv. Det er ikke så svært. Men du må huske at du må også gå short, Valdemar. Må jeg combo pistol eller noget? Jamen det vi kan ikke rigtig bruge andet, fordi mappet du restarter ikke, så vi restarter bare selv. Jamen så bare sætte bare anywhere på, og så money. Man kan ikke selv sætte money på, det er noget man selv skal gøre. Det står så 2-0 til mig, drenge. Jeg ved ikke lige hvorfor det ikke restarter, det må jeg lige finde ud af en anden dag. Ja, fordi at det er jo ikke særlig fedt, men vi spiller til 8, og så håber jeg at det bliver til noget godt. Så det er en sjov at kigge på. Men ja. Oh. 3-0 eller hvad? Ja, det er 3-0. Var det noget med kun med pistoler? Nå. Men ja. Altså, jeg kan ikke finde ud af pistoler. Det kan jeg heller ikke. Men husk du må også komme short. Ja. Så er du short, mand. Hvad er chancen? Hvor er det dårligt. Hvor er det dårligt. Ej. Ej, mand. Nå, okay. Men fuck wallbanger du må, mand. Igennem dårlig. A lang. Gjorde jeg det? Ja. Lol. Lol. Er du sikker? Ja, jeg har 37 HP. Det var bare et lucky så jeg skød bare, jeg troede. For jeg vidste godt, du ville trolle mig. Men ja.
os... What the fuck? Jeg gider jo ikke skyde dig. Kan vi ikke skyde igennem der? Ja, det er lidt tørt, det er jo bare sjovt, vi spiller. Virkelig? Du må også godt gå B nu. Nu er det only B, okay? Okay. Du må også komme midt til B. Ja. Hvor vil du gå hen? Du bestemmer selv. A eller B? Så må det være der. B. B. Nu går du B. Kan du godt se, at jeg har spillet de sidste par dage? Det har jeg i hvert fald ikke. Altså mig valgte mig via LE lige primært, så... Hvor går du hen nu? Sig nu. Jeg går af. Og så må du Nice wallbang. Wallbang er der? Ja. Ej, jeg er den. Går du af, siger du? Så må du ikke gå midt, vel, hvis du går midt. Hvor du skyde mig, mand? Nej, jeg lader også være med at skyde dig jo. Nej, det gjorde jeg Jeg ikke. må gå midt med. Jeg bruger kun derfor jeg ikke digel, skød. og jeg er helt old med digel. Okay, hvor går du hen nu? Okay. Går du af? Så må jeg må jo gerne gå midt til jo. Nej, så kan du komme 3. Okay. Ja, okay. Du rammer fucking... Ej, jeg kom til. Fuck, du ramte mig der, mand. Fuck, du er lækker, mand. Nej, det var virkelig ude i spillet, fordi jeg kom til at trykke det der ud der. Ja, Miki, du er hack. Ej, hvor sygt. Du rammer sgu hele tiden igennem væggen. Du ramte også mig. Hver runde rammer du mig. Hvor går du hen nu? Fuck, det er sygt. Jeg går af. Har jeg ramt Jamen, dig du hver rammer runde? helt. Ja, du rammer hver runde. Okay. Du ramte mig lige over med klokke igennem. Eller hvad har du? Har du dine? Ja. Prøv at se, du rammer for 13 i hovedet igennem. Hvordan kan det nogensinde lade sig gøre? Ej, der stod jeg ramte dig 3 gange. Nå, men du rammer ikke engang lige skallen. Hvor går du hen? Jeg går af. Det er godt nok. Okay, du har fyret ikke af på side, eller decoy på side, og du har fyret smokes lang, og du har fyret decoy short. Okay, det er ikke. Det er godt nok forvirrende. Ej, jeg vidste det. Hvor kigger du så? Jeg står og kigger short, så du godt det? Jeg kiggede også. Du så godt, jeg står og kigger short, ikke? Hvor går det hen nu? Nej. Nå, jeg står og kigger short. Hvor går det Jeg hen? er A eller B. Går du A eller B? Ja, jeg går A. Hvor så mange decoys?
Du er ikke A, du er ikke short, eller du er ikke lang. Valdemar. Hallo. Mika, skal vi ikke tage en knife fight? Jo. Do you want a bullet, no man? Hvad knife har du? Flip efter en masse steel. Faktisk nu. Ad, mand. Du har en karambit, og så har du byttet til sådan noget lort. Ja, og alt muligt andet. Okay, hvor går du hen? Jeg går af. Så er det sjovt, hvad er chancen? Lol, ramte jeg dig? Hvor er det heldigt. Jeg tænker, det er det sidste runde. Fordi ellers går videoen lidt død i det. Men hvor går du hen? A. Nej, B. Går du B? Yep. Måske gør jeg, måske gør jeg ikke. Ej, okay, sidste runde, okay? Det er sidste runde. Okay, hvor går du hen? Jeg går B. Går du B? Man kan ligesom høre dig, når du stepper op på short. Nå, men tusind tak, fordi I så med i den her video, drengen. Og der er lige det sidste, jeg skal afsløre, Valdemar. Hvad? Jeg har hack på. Jeg vil jo... Ja, jeg vidste. Der blev du trollet, hva'? Nå, men tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg tror, der kommer nogle andre videoer op i dag eller i morgen. Så jeg håber i hvert fald, at I vil se med næste gang. Smid et like og subscribe til min kanal. Og skriv en kommentar, hvis I lige føler for det. Men ja, vi ses i næste episode. Hej hej.